Hej alle sammen, velkommen til den video. Og i dag der er vi ude og grab Atuauda. Jeg ved ikke om I kan høre mig lige nu. Men jeg er langt gerne med sprøjten, så ja. Ja, opdatering. Okay, opdatering er alt muligt mærkeligt. Tell me all the ways to stay away. Okay, ja, det er dårlig kvalitet ud. Opdateringen er, at ja, det er slut nu. Jeg er færdig. Vi er færdige med markedet. Og ja, klokken er 21:02. Så. Og jeg er træt. Rigtig træt. Så. Men det var bare lige den der kort vlog. Så nu vil jeg sige tak for denne gang i sommer. Vi ses næste video. Og husk at like og subscribe. Hej!